Jo, elsker du Fortnite og gaming ligesom jeg gør, så se med i den her video her, fordi Team Atlantic de afholder altså mere end 14 forskellige camps her i sommerferien. Vi afholder camps i Slagelse hos vores rigtig, rigtig gode venner fra Sørby. Der har der så plads til 35 deltagere per camp. Vores kendte spiller Flowis, han kommer, ham kender jeg sikkert godt ud over det, så kommer flere af vores professionelle coaches. Det bliver gaming, det bliver lækker mad, det bliver hygge, det bliver fællesskab. Udover campen i Slagelse afholder vi altså også camps her i Ringkøbing, Ringkøbing e-sport, hvor at det er med overnatning. Der er desværre kun plads på en af de her camps heroppe, og det er i uge 27, 28, den er helt udsolgt, så det handler om at være lidt hurtig her. Også heroppe, der kommer der til at være mandehørm, drengerøv. Vi skal have god mad, vi skal spille en masse, og vi skal lære en hel masse. Kan du ikke komme til Ringkøbing, kan du heller ikke komme til Slagelse, så er der også noget for dig, fordi vi afholder også fire camps online. Der møder man os op på Discord, og der kommer en coach og lærer en masse fede tips og tricks. Fælles for alle de her camps her, det er altså, at vi skal have det mega godt, vi skal få nogle nye venner, vi skal grine, vi skal have det sjovt og lære en hel en masse nyt om Fortnite. Så hvis det lyder som noget for dig, så kig ned i kommentarfeltet, der kan jeg så læse meget, meget mere om alle de her camps her, hvad det koster at deltage, hvornår de er og hvordan du tilmelder dig. Vi ses!